Den næste pris, mine damer og herrer, det er årets tagmaler. Og der kan jo godt sidde nogle tagmalere og glæde sig lidt her. Bliver det mig? Bliver det ikke mig? Jeg håber, det bliver det. Til at overrække den her pris, der har vi fra Isopaint Nordic. Der har vi, mine damer og herrer, Ole Jensen og Jakob Wigman. Og så har vi, mine damer og herrer, Simon, som jeg nok skal forklare. Simon Nyvang, hvor kommer fra. Men det kan være, han selv røber det her. Så mine damer og herrer, Ole Jakob og Simon med et par damer, kom indenfor. Velkommen, velkommen, velkommen Simon og damerne, velkommen. Sådan. Hvis I bare samler jer stille og roligt om mikrofonen der, så vil jeg lige starte med lige som at høre Isopaint Nordic. Ja, hvem er Isopaint Nordic? Isopaint Nordic er fantastisk glade for at få lov til at komme med til den her fest i dag. Det er første gang tagmalerne de bliver nomineret, og det er første gang at de får lov at vise at de også er værdige håndværkere med kæmpe stor respekt til dem. Isopaint Nordic er dem der udvikler, producerer og leverer tagmaling til alle fantastiske tagmalere og professionelle tagmalere i Danmark. Så det vil sige det er maling I producerer? Ja. Og der kan Beggers, som vi var oppe og snakke med her forleden dag, der kan de ikke følge med eller hvad? Slet ikke. De er også dygtige. Det er godt, det er godt. Det er sådan, det er. Fordi man er jo stadigvæk konkurrenter, men man er meget venlige sådan over for hinanden, eller? Ja, vi har hver vores speciale, og Beggers, de er gode til rigtig mange ting, og vi er gode til nogle andre ting. Sådan skal det også være. Simon, velkommen til dig, og du har taget et par damer med, og... Jo, tak. Hvordan kan det være, at du er her, Simon, i dag? Jamen, jeg er bestyrer på Heidis Birvar, som er så held. Det er derfor... Så vi er... Som er så heldige igen i år at hoste afterpartiet for det her fantastiske arrangement. Og med mig i dag, der har jeg også to søde Heidi'er. Endelig træd frem, Heidi og Heidi! Skal vi lige give dem en hånd? Sådan. Det er dejligt. Og du har taget Tiroler-outfittet på her. Det har jeg og været det er for. Fordi, du kommer med en stående invitation til os alle sammen. Det gør jeg nemlig, fordi jeg håber selvfølgelig at se så mange af jer senere nede på baren, som ligger oppe på Rådspladsen. Afterski. Afterski, oktoberfest, hvad I nu synes det er. DJ Ötzi, er der... Har vi også sammen i dag? Ja. Nej. Lige der må vi lige sætte grænsen, men altså, hører vi lidt Tiroler musik i aften? Det kan jeg love dig for, vi gør. Det er i orden, mine damer og herrer, så kan I bare glæde jer til det. Men vi skal i gang, fordi der skal jo ske noget her. Årets tagmaler venter bare på at komme herop. Yes, og der skal de to søde piger overrække prisen som årets tagmaler, og de nominerede er... Årets tagmaler præsenteres i samarbejde med Isopaint Nordic. De nominerede er Fyns Tagrenovering, Jakob Maler, Jesper Thorsen Tagservice, Storebælts Tagrens, tagmaler Kim Bollerup og tag- og isolering.dk. Vinderen er... Årets tagmaler 2016 er... Jakob Maler. Virksomheden har en høj grad af kundetilfredshed og gør et godt arbejde for kunderne. De er meget pligtopfyldende, omgængelige og gør et godt arbejde på taget. Og det er jo ikke det aller værste. Nu skal I lige love mig at klappe højt. For vi er nået til årets tagmaler 2016. Jakob Maler! Don't make me all, don't be off. That's right, let me tell it, nasty.
Jeg vil gerne sige tak til alle mine kunder. Det er jeres fortjeneste, at jeg får den her, fordi jeg gider at anmelde. Jeg vil sige tusind tak til Peter. Det var mig, Peter, der gjorde arbejdet alene her sidste år. Og så vil jeg sige tak til hele min familie, der sidder deroppe. Tak!